Formålet med dette forsøg er at bestemme bølgelængden af lyset fra en laser og afstanden af sporene på en CD. Så vil jeg gerne her i teori-delen forsøge at vise jer gitterligning. Og den ser sådan her ud. M gange lambda er lige med D gange sinus til phi. Yes. Og hvis vi lige går igennem de her enheder, starter fra en ende, M, som er nummer af orden af pletterne. Og af pletterne. Og det vil sige, når laseren kommer ind 0. orden her, så er der første orden herude, der er første orden herude, anden orden og anden orden osv. osv. Så er der lambda, som vi ser her. Den er også kaldt bølgelængden. Bølgelængden. Og den SI-enhed er i meter. Den bliver også typisk brugt i nanometer. Nanometer, det er meter i 2 i 10 minus 9. Yes. Så er der D, som er gitterkonstanten, og D, gitterkonstanten, og det er afstanden mellem hullerne i gitteret. Hullerne. Yes. Og så til sidst, ikke mindst, er der sinus til phi. Sinus til phi. Og sinus til phi er det, vi vil kalde for afbøjningsvinkling fra gitteret, eller fra gitteret, der hvor laseren kommer ud af gitteret, til henholdsvis første eller anden orden, eller afbøjningsvinklen. Yes. Og afbøjningsvinklen, den måles i grader, måles i grader eller radianer. Det er så mere besværlige radianer, så den måler dem typisk i grader. Og ja. Yes. Og materialerne har vi brugt 5 materialer. Vi har brugt en laser, som sender lyset. Så har vi brugt et gitter her, som spreder lyset. Så har vi brugt en overflade, som så var væggen. Men vi har de her ting, så har vi haft brugt en lineal til at måle afstanden fra gitteret til væggen. Og så har vi brugt en vinkelmåler til at måle graderne af imellem vinklerne her. Så kommer vi til databehandling. Det vi gjorde for at få vores data, det var, at vi brugte laseren, som skød hen i vores gitter, som spaltede de her stråler over på en væg her. Første, nu der og første orden. Det første vi gjorde, det var, at vi fandt afstanden mellem gitteret og 0. orden. Den fandt vi frem til at være 75 cm. Så fandt vi graderne i den retvinklede trekant her, som vi benytter os af for at finde den her bølgelængde. Den fandt vi frem til var 41,3 grader. Nu har vi
nok informationer, da vi ved, at afstanden her er bare 1, så endeorden er 1. Og nu vil jeg sige, at vi har nok informationer til at kunne benytte os af bølgeligningen. Og bølgeligningen ser således ud: n gange lambda lige med d gange sinus fiende. Det vi gør, det er, at vi isolerer n først, eller isolerer lambda, og det kan vi gøre ved at flytte n. Og det kan vi gøre ved at dividere det, så vi dividerer n på den her side, og det vil så sige, at n går ud med sig selv her. Så har vi så informationen herovre, som vi egentlig har, så vi kan udregne lambda. Og hvis vi lige indsætter de her ting her, så hedder den, lad os se, n. Så var det n, som var 1. Så har vi sinus til 41, som er lige rettet her. 3. Og til sidst så havde vi gitterkonstanten, som er 1315,8. Og det giver så 0,000000868 meter, hvilket så vil sige, at lambda er lige med 868 nanometer. Og det er så bølgelængden af vores stråler. Anden del af databehandling, denne gang med en CD. Det første vi gør, det er at kigge på den trekant, eller den retvinklede trekant, som automatisk fremkommer, når man skyder det her laser igennem. Og fra det tidligere forsøg, der fandt vi ud af, at den hosliggende katete, altså den katete, som er fra der, hvor lyset kommer ud hen mod væggen, altså til 0. orden, er lige med 75 cm, og den modstående katete, som er den katete, der er mellem 0. og 1. orden, som er 41,775 cm. Det vi så gør, det er, at vi siger tangent minus første gange modstående katete divideret med den hosliggende katete, så er det, at vi får en ny phi, som er 29,1178 grader. Nu når vi har de her grader, så kan vi ændre lidt på bølgeligning, ligesom vi gjorde tidligere. I det her tilfælde så har vi rykket, rykker vi rundt, så vi isolerer sinus, når vi isolerer d ved at fjerne sinus, og det gør det ved at dividere det over på begge sider, så den bliver fjernet herfra, og hernede er den så kommet over, hvor den så bliver divideret med lambda og n-orden. Tallet smider vi så ind, så har vi gamle tal 0,000000868 meter gange 1 divideret med sinus til 29,1178 grader, og så får vi så den nye bølgelængde, som er 0,0001784 meter. Ja, så det vil sige 0,501,784 meter. Og nu til konkludering. Der er nogle mulige fejlkilder, der kan have været opstået. Det kan være fejlmålinger, da vi har lavet forsøget. Det kan være fejlindtastning af de indskrevne informationer, vi har fået. Eller det kan være programmet, som vi har regnet ud med, der har været nogle problemer i. Vores vurdering af forsøget har været forholdsvis godt. Vi har fundet frem til bølgelængden, og vi har fundet frem til bølgelængden fra en laser og fra en CD, gitterkonstanten på en CD, som ligesom var vores opgave i den her rapport. Og forskellen på en CD og DVD, vi fandt jo frem til, at vores CD havde 1784 nanometer, altså bølgeligning, og en CD burde have omkring de 1600, så vi ligger rimelig tæt på. Der har været nogle af de her fejlkilder, som er gået ind over, som har så fået givet sådan lidt
en lille afviger fra det vi skulle have, men det har været forholdsvis tæt på. Og mens en DVD burde have cirka 600. Og hvad kan man sige, det er ligesom forskellen på de her to. På CD og DVD er, at der er cirka 1000 nanometers forskel.